folk, der mobber andre. Det er nogen, som simpelthen har lidt omsorgssvigt, da de vokset op, eller har følt sig svigtet. Så det ser man tit med folkeskolebørn og så videre, og unge voksne. De fleste vokser ud af det, bliver modne og lader være med at gøre det, men ellers så skal det bare gå ud over alle mulige andre, altså med at de er onde og mobber og så videre, og ja, det har så været et offer for, så jeg lukker for mine kommentarer, så jeg er simpelthen for følsom til at kunne klare, at trolls allerede er begyndt at springe på mig, så ja. Men som sagt, så har jeg den her kanal for bare at få talt, få snakket med kameraet, fordi jeg snakker for lidt, eller taler for lidt her i hverdagen. Jeg tror, det gør mig godt at få lidt mere flow i talen, og ja, jeg har ikke brug for at læse nogle kommentarer med nogle udadreagerende teenager eller unge voksne, som bare er ude på at række nedad og trampe på folk, hvis man kan sige det sådan. Bare fordi, at de ikke lige kan lide den måde, man laver video på. Altså, jeg laver video med at klippe og skifter tit emne. Jeg synes da, at det er lidt svært at holde en rød tråd. Det vil jeg prøve at blive bedre til, at holde en rød tråd i de ting, jeg laver. Men i hvert fald så, ja, det er bare lige, hvad jeg lige kan komme på, det snakker jeg om, og hvis det ikke lige har noget med hinanden at gøre imellem klippene, så må det være det. Altså, jeg synes, det er meget interessant, de ting, jeg siger. Altså lidt kedeligt måske, men altså, jeg prøver at finde mening i det, jeg siger, så det er sådan her, jeg dribler ud om alle trollsene. Skudfinder og det hele.